men nu er vi klar til liveshow nummer 2 i morgen. Og hvad skal vi glæde os til at høre dine solister underholde os med? Det kan jeg tage Pernille først. Pernille, hun skal... Nu har vi jo fundet ud af, at hun er en pige med ben i næsen, som leverede en fuldstændig sindssyg anden performance her i fredag, synes jeg. Og så nu har vi set, at hun kan det, og CO2 bliver en meget mere poetisk version af en Nicolai Nørlund sang, som jeg tror få kender i forvejen, og som han heller ikke selv kender i den version, som jeg håber, han bliver rigtig stolt af, fordi jeg føler bare, at hun falder fuldstændig i hak med den sang. Hvis alt går, som det skal, så tror jeg, at hele følelsen i hele landet løfter sig, og vi får et fantastisk forårshit med Pernille. Så med Steffen Gille Martin, han sang jo om listepik sidste gang. Hvad kan vi så glæde os til med ham? Ja, altså hele min idé med Steffen Gille Martin, og hvorfor han synger den sang, han gjorde, det var ligesom, at han har altid været vant til at synge på engelsk. Og en ting, vi ligesom, hvad skal du gøre første show for at launche dem for i folks bevidsthed med noget, der er originalt, noget, der kommunikerer klart, som alle folk forstår. Det var med humor og med den totale autenticitet, han har i sin stemme, som er meget unik. Og med i sådan en Dylan-agtig version af en super spændende lyrisk dansk sang, som hedder Fred. Så starter vi også med at give fred til hele landet, det kan jeg også godt lide. Og så gør det, at vi i show 2 har muligheden for at åbne op for hans vokal, sådan, så det bliver en langt mere melodiøs version, vi får af Steffen. Og igen, når jeg går tilbage til vores øver i går, da Pernille sang, fik jeg gås ud over det hele. Da Steffen sang, så brød 5 voksne mennesker sammen, og så sad alle bare tude i en time. Og det har jeg aldrig oplevet før. Det var meget surrealistiske øver, vi havde i går. Lucy er jo klart den mest originale artist, der nogensinde har stået på den scene, føler jeg. Og det har jeg enormt stor respekt for, ikke at ødelægge, og ikke at forpure for meget med hele apparatet omkring hende. Så i første afsnit, skulle jeg til at sige, i første show, var det ligesom Lucy, der kom med stormen. Og i andet show, der kommer Lucy til at være roen i øjet af stormen. Hvis det falder i hak, så tror jeg, det bliver et meget, meget stort og smukt øjeblik.